og velkommen til Gadget Device. I dag vil jeg fortælle jer, hvordan I får iMessage. I starter selvfølgelig med at tænde telefonen. Jeg har lige fået en ny baggrund. Gadget Device, det jeg kan rigtig godt lide. Nå, men lad os så lave. I starter selvfølgelig med at gå på indstillinger. I får den ligger sådan her. Jeg skal lige gå ned. Sådan. I får der man I skal lige se mit internet. Så I ruller ned til beskeder. Så kommer det frem sådan her. Skal lige trykke. Så kommer det frem sådan her. Altså sådan der. Så trykker I ved der. Men så 20 sekunder. Der. Så går det bare OK, og så vil det stå sådan her. Det vil nok stå sådan her. Og så går du ned og trykker der. Send læs kvittering. Send med som sms. Trykker der. Du skal lukke alt dem der til. Og så trykker du på den e-mail, du vil have.